Dåseskjul, kom så, Mikkel. Wap, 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 wap. Miau! Dåseskjul. Jeg kommer nu. Kom nu, Mikkel. Mikkel, først man gør dåseskjul. Gåseskjul. Gangnam Style ude foran bilerne. Gangnam Style. Hvad gør du? Og så vi laver en Gangnam Style video. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style, yeah! Hold, hvor kører vi bare godt. Fuck! Hvad kan du ikke gøre det der? Hvor er du henne, din ven? Vi skal danse Gangnam Style. Hvor er du her? Gangnam Style. Jeg danser Gangnam Style. Ej, jeg får tuller. Dåseskjul. Gangnam Style. Wow! Nej, jeg er rigtig god. Gangnam Style. Nej, ikke derude. Nej! Fuck! Jeg døde ikke. Gangnam Style, yeah! Fluehop. Nej, ikke flyvehop til en væg. Ja, det så jeg godt. Jeg har sådan en langsom scooter. Ja. Nej, det er Gangnam Style. Mikkel, hvor er du? Jeg kom mega langsomt. Jeg har fundet en skaterampe. Skal du bare køre igennem her? Nå, det var fedt. Så hernede. Og så er der bare rampe og det. Fuck. Mikkel. Hvordan kom han derop? Sæt dig på min scooter, så skal jeg nok hjælpe dig op. Skal jeg ordentligt fart på? Hvor er den henne? Hvor er den henne? Den er væk. Ej, Mikkel, hvor kan jeg